Ja, ich sag gerne Blei. Nee, inden de går forrest. Albert sætter det hen. Så gør jeg, hun er her. Vi kan se dem der, der sidder der. Hvem er det, der gemmer sig der? Så, ikke slik på fodbjørnet. Nå, det er Isa. Ja, nu ligger Isa nederst. Men Albert, jeg bider ikke til jer. I dag er der en stor vask i dag, så jeg kan ikke høre det i morgen, så vi må have en vask der alle sammen i dag. Vi har lige for at hæve hår ud i ørerne, og for at klippe hårene under poterne og for at klippe negle. Så nu er det badetid. Det er Isa, der spiller det ud. Vil du snu, Isa? Hun er lige snu, bare lægge sig ned. Det er jeg, der sidder og glører. Jeg overvejer til at være med. Mor, du er altså for vildt. Thank you.
Ja, ja, du kan bare komme ud og være med. Du vil jo gerne. Jeg måtte flytte alle buerne i dag, for jeg klippet hunden, så det ikke blev fyldt med hundehår. Så nu er de klippet og nyvasket. Klippet negler og klippet hårene på poterne og få hævet hår i ørerne. Jo, nu er de fine.